Inde bag de her døre sidder vi en stor gruppe mennesker, der lever af at tænke, tale, lytte og rådgive. Hils blandt andet på Thomas. Thomas er i gang med et møde med nogle af sine kunder. De hygger sig, men det er et rigtigt møde. Thomas er bosiddende i lokalområdet, så han ved, hvad der sker lokalt og går op i det. Og så er han engageret og begejstret over at høre om de planer, hans kunder har. Vi er et pengeinstitut med virkelig mange år på banen. Faktisk så begyndte vi helt tilbage i 1869, og det forpligter at være så erfaren. Derfor bestræber vi os hele tiden på at gøre os umage. Vi vil være en stærk og attraktiv samarbejdspartner for både private og erhvervsvirksomheder. Og det er ikke kun Thomas, der interesserer sig for, hvad der sker i vores lokalområde. Det gør vi heldigvis alle sammen. Blandt andet ved at være sponsor hos flere lokale klubber, som eksempelvis Mountainbike-klubben, hvor vores egne Tina og Vinnie i øvrigt er aktive medlemmer. En anden af vores ansatte hedder Tanja. Tanja er selv mor, og for hende er tryghed og nærvær noget af det vigtigste, man kan give til sine kunder. Og så ved hun godt, at logistikken nogle gange kan være en udfordring, når man er en børnefamilie. Så hun er tilgængelig, når hendes kunder har tid. I skal også lige hilse på Pauli. Pauli er specielt interesseret i landbrug, derfor er det ret fedt for ham at kunne hjælpe med at realisere de drømme, som Dan og familien har for deres unikke sted. Du kan regne med, at du får seriøs og ægte rådgivning hos os. En rådgivning, du kan stole på, er rådgiver, der er til at få fat på. Inde bag systemer og alle tallene er vi helt almindelige mennesker, ligesom dig. Vores døre står altid åbne for dig, som er kunde, og for dig, som gerne vil være det.